Her for nylig var der indvielse af et nyt shelter nede ved søbadet. Her kan du tage din familie ned og få dig en helt gratis overnatning. Velkommen her til indvielsen af et nye shelterplads her ved søbadet. Og hvor er det dejligt at se, at FDF'erne er her. Vi kalder på jer til. Nu kalder vi på jer Sankt Hans Aften, og nu kalder vi på jer her. Og det er jo fordi, vi har båd, så ved vi, det virker, og vi skal have pølser, og vi skal have sodavand, og vi skal forhåbentlig have en rigtig festlig indvielse. Middelfart Kommune har i den grad natur, så indbyder til at komme ud og opleve dyre- og planteliv på nært hold. Oplevelsen af naturen er for alle, uanset alder. Ja, nu skal den mindste lige op der, men han nyder garanteret også at være ude i naturen. Det er for alle, gamle og unge. Og med nye shelterplads her, der kan venner og familier eller skoleklasser komme ud og overnatte til lyden af havet og de mange dyr her på Hindsgavlshalvøen. Det glæder mig, at de endelig er her, de nye shelter. Vi har fået mange henvendelser fra borgere, også på vores Facebook-side, faktisk helt tilbage i efteråret, så hvor de savnede nogle shelters her i området. Så kunne vi fortælle, at de kom i det tidlige forår, men så blev de forsinket på grund af for stor efterspørgsel på leverandøren, så der er altså andre kommuner end Middelfart, som har det her som indsatsområde. I har været tålmodige, og nu skal vi heldigvis ikke trække den længere. I Middelfart Kommune arbejder vi for at beskytte naturen, men også i den grad for at finde løsninger på, hvordan vi kan benytte naturen og så stadig værne om den. Her kommer naturvejledningen ind i billedet, når borgere og gæster kommer her og lærer om naturen og får forståelse for livet til lands og til vands. Ja, så er de også mere tilbøjelige til at passe bedre på den. Jeg håber, at mange vil komme her og nyde fuglefløjt og havets skvulpen og ja, togets brummen på skinneren bag os og få en stor naturoplevelse. Hvad end de kommer i bil, på cykel, på gåben eller fra vandsigen i kajak. Alle er i hvert fald velkomne, bare man passer på hinanden, omgivelse og rydder op efter sig. Den nye shelterplads vil gøre et besøg i Middelfart endnu mere attraktiv, især for friluftsfolket, dykkere, fiskere, kajakroere, spejdere, vandrere og mange flere. Denne shelterplads er en af de mange, som vi arbejder på sammen med de øvrige kystkommuner på Fyn om at etablere langs hele kysten rundt om Fyn. Shelterpladsen ligger i Naturparken Hindsgavls Dyrehave. Der er sin projektet med Naturparken Hindsgavls Dyrehave, der startede i 2008, iværksatte rigtig mange initiativer for at bevare, at udvikle, at give adgang til, at formidle og nu også at overnatte i naturen. Det er nu et område, hvor de besøgende kan komme hele året og opsøge den rigtig gode historie. Shelterpladsen ligger også lige i hjertet af Naturpark Lillebælt. Naturparken, som er oprettet for at styrke og værne om områdets storstående natur og bidrage til, at endnu flere, både lokale og turister, får glæde af naturen omkring bæltet. Naturparken vil udvikle og styrke den bæredygtige turisme i området og dermed skabe jobs og omsætning i turisterhvervet og tilstødende brancher. Det vil den nye shelterplads uden tvivl bidrage til. Så jeg vil sige tillykke til friluftsfolket, og velkommen til alle, der vil komme og benytte denne shelterplads. Og så vil jeg give ord til Agnete, der vil fortælle lidt videre om ideen med det her. Ja, kære alle sammen. Jeg vil også gerne sige velkommen til indvielsen af de to nye shelters her på halvøen. En shelter giver god mulighed for at overnatte ude i naturen, hvis blot man har sit liggeunderlag og sin sovepose. Shelter, det betyder lag, og er en lille lav bygning, som I kan se, med gulv og tre vægge. I kan se, der mangler den fjerde væg, så der er direkte kontakt med naturen. Her kan man falde i søvn til bølgernes brusen og vågne op med solen i ansigtet. Her kan man få det bedste ud af naturen. Vi kan bage snobrød eller grille den friskfangede fisk på bål, tage en dukkert og varme sig i soveposen med udsigt til bølgen blå, måske ud til lejende marsvin og de to smukke broer i baggrunden. Selvom pladsen ligger lige ned til vandet,
er der dejlig læ fra skovens træer. Formålet med en shelterplads er at give familien, skoleklassen og alle andre mulighed for at overnatte ude i naturen. Her får man tag over hovedet, når man overnatter i det fri, og et bålsted til at holde varmen ved. Kommunens skovfod, han vil sørge for, at der er gratis brænde på pladsen her. Shelterpladsen er et gratis tilbud til alle, som der kan lide at færdes ude i naturen. Placeringen på netop dette her sted er optimal, da der ved søbadet er adgang til toiletter og til vand. Og tæt ved er der en eksisterende grillplads med borde og med bænke. Hindskavlhaløen er et attraktivt område for friluftsliv, både på land, på og i vandet og ved kysten. Kommunens borgere og turister søger året rundt ud eller ind til kysten. Nogle får søger året rundt ud eller ind til kysten. Nogle får blot at nyde naturens ro, andre får at dykke, surfe, sejle i kajak, fiske eller noget helt femte. Men indimellem regner det, andre gange der er det hundekoldt, og man har brug for ly under opholdet ved kysten, især uden for højsæsonen. En shelter kan bruges af dette friluftsfolk hele året, som mulighed for overnatning i det fri, men også som et sted for ophold i ly for regn og for blæst. God fornøjelse med brug af shelterpladsen, til overnatning, som mødested eller blot som ophold i naturen. Nu vil jeg så give ordet videre til friluftsvejlederen, der giver tips og tricks til, hvordan man sikrer overnatning i shelters, det bliver en succes. Hvad er nødvendigt at medbringe, og hvad gør vi i øvrigt for, at en overnatning i det fri, det bliver en succes? Værsgo. Tak for det. Jeg har en sovepose med, og et lægunderlag, og et varmt tøj, og måske en pandelygte, hvis man skal bruge det, for det er mørkt om aftenen. Og man ligger helt flot derinde, så undgår man træder på hinanden. Eller hvis man skal spille kort eller andre ting, og det giver lidt. En af jer, der lyst til at prøve, og vi så op posen. Sådan. Hvad hedder du? Johan. Godt, Johan. Så her. Nu lader vi som om det er hver aften, du skal til at sove. Så er der en med skoene og ned i posen. Bare se her. Prøv bare ned. Bare den hovedbund, jeg sætter her. Så. Så er sådan, at man kan kigge ud på bålet her. Der ligger du godt. Det ser godt ud. Og så kan det faktisk blive ret socialt her, når familien er samlet, eller hvis man har vennerne med. Ja. Bare han bag pandekære. Ja. Ligger du godt? Ja. Kunne du ligge der hele nat, Johan? Ja. Hvor mange kan der være derinde? Altså, jeg skal bare være to familier. Der kan måske være 10 mennesker her. Ja, ja. Ja, hvis man er lidt økonomisk. Altså, de første par timer, så har folk sådan lidt, altså grænsen er jo tættere og tættere, ja. Eftersom det bliver koldere og koldere. Ja. Starten, så sidder man i hver sit shelter, og så kan være med at rykke lidt tættere sammen. Åh, hvad skulle du slå? Men det er meget hyggeligt. Og nogle gange, hvis man så har husdyr, eller man har noget andet, så kan have en kajak eller sin cykel med, så er det hele samlet. Ja. Det er ikke unaturligt, at man kommer i snak med alle mulige typer mennesker. Fordi, ja, det bliver meget socialt. Ja, det er en del af glæderne. Det er fint, den er så stor, fordi der er også nogle andre steder, der ikke er så stor. Det er der, ja. Så der kun kan være fire mennesker, hvis det klarer ja. Sig socialt. Mange forskellige typer, og nogle de er i etage, og nogle de er halvt lukket her. Så, ja. Men godt, det er sådan lige at hæve lidt fra jordoverfladen, ja. Så tager det værste på. Nu er det ikke så svært nu her, men hvis det er vinter, for eksempel sne, så har man et dækunderlag, eller man kan tage en forsænding eller lidt andet, som gør, at kulden ikke trækker op nedefra. Så, men når man har i posen, så gælder det om at have så lidt tøj på som muligt, når man skal ud, så kommer varmen. Ja, var det hårdt? Var det varmt ude? Det var godt.